er jeg dømmende lige nu? Altså er det fordi, jeg ikke kan lide ham? Vi skal til at have gang i det tredje dilemma her i gruppen. Og I er efterhånden blevet talt en del varme, kan jeg høre. Men lad os springe ud i det. Det lyder således. Kære gruppen, min veninde har fået en ny kæreste. Og umiddelbart er det jo dejligt. Jeg er virkelig glad på hendes vegne. Hun snakker hele tiden om ham, og jeg har kun hørt godt. Men til en fredagsøl møder vi ham så på en bar, og jeg må straks tage alle ord og glæde i mig igen. Jeg forsøgte at være meget åben over for ham, men hver gang vi har en samtale, så taler han hen over mig, giver stikpiller og har verdens dårligste og groveste humor. Derudover så synes jeg, at han taler nedladende til min veninde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, for jeg synes virkelig ikke, at han fortjener min veninde. Skal jeg sige noget til hende? Skal jeg sige noget til ham? Hvad tænker I? Knus M. Jeg vil sige, jeg fik sådan lidt en klam følelse i kroppen, lige så snart jeg læste det her dilemma, fordi der er et eller andet i det der med, at venner og veninder blander sig i ens kæresteforhold. Så først og fremmest skal man blande sig. Den synes jeg jo er mega svær, og jeg har faktisk selv på et tidspunkt stået lidt i et lignende dilemma, og virkelig snakket med mange mennesker om det, fordi jeg netop var sådan, hvad gør man? Fordi jeg vil heller ikke risikere at miste det her venskab. Fordi jeg kunne godt se, at den her person kunne måske komme til at vende sig imod mig, hvis jeg lige begynder at gå og... Altså, man skal virkelig træde forsigtigt i sådan en situation, fordi der kan lige pludselig gå rigtig mange ting galt. Så den er virkelig svær, synes jeg. Ja. Også fordi, at veninden, hvad hed hun, hende der var kærester med fyren? Det står der ikke. Nå, veninden der, hun beskriver jo selv forholdet som noget, hun er mega glad for. Ja. Så det er også sådan, hun kan jo ikke komme og så spørge, hey, hvordan har du det i dit forhold? Fordi det vil jo være en god måde at så starte snakken op på. Bare fordi, at man er interesseret i hinanden. Ikke fordi man leder efter noget, men bare sådan, hey, hvordan går det med dit forhold? Men det lyder som om, de har de snakke, og at veninden, hun snakker meget positivt. Ja. Og det er jo det, der egentlig er det overraskende element, fordi at det er jo slet ikke det, hun selv ser. Kan man være blind af kærlighed i sådan en forelskelsesfase? Sagtens. Ja, og blind af alt muligt andet jo desværre også. Men samtidig kan det jo, der er jo også nogen, der synes, eller som har det godt i sin relation, selvom det lyder tosset. Altså, så men det der med, så er det en kemi, altså med noget sådan... Der er også bare nogle mennesker, der ikke er alles kop te, uden at det nødvendigvis gør noget. Ja. Altså, det er ikke fordi, han gør noget forkert-agtigt. Han er bare måske, hun synes, kan bare ikke lide ham. Ja. Og veninden synes, at det er fedt, at han er lidt grov. Det er der ikke noget galt med. Det tænder hun på. Ja. Der er også meget stor forskel på, hvordan folk er over for visse personer. Jeg har da prøvet at date en fyr, hvor jeg var sådan her, nej tak, ikke noget for mig. Og så, det var så et par år efter faktisk, datede min veninde ham i meget længere tid, og havde komplet forskellige, altså vi havde så forskellige, og det er min absolut bedste veninde, så det var sjovt, og der var slet ikke noget i klemme, hvilket jo var godt, så tænker jeg heller ikke, at hun havde gjort det. Men det var bare sådan, de ting, hun fortalte om den fyr, kunne jeg bare hverken 1 se eller 2 forestille mig. Fordi det var så komplet anderledes end den relation, jeg havde haft. Og det er jo meget sådan noget med, at der er forskellige dynamikker. Så jeg tror også bare, at den her kæreste kan jo sagtens være helt anderledes over for veninden. Der er jo et aspekt i det, at der kan jo godt være forskellige dynamikker, når veninden og kæresten er sammen. Bare de to. Og så, når der er andre til stede. Ja, om du er på bar, eller om du er privat derhjemme. Det kan også godt være, at han har følt, at han måske skulle vise sig, og det er kommet lidt uheldigt til udtryk. Altså, jeg ved ikke, hvis hun kun har mødt ham den en gang. Ja. Nogle gange, så skal man også lige... Altså, det tror jeg i hvert fald, det var den konklusion, jeg selv kom til, da jeg stod i situationen. Det var, at jeg også for det første skulle kigge lidt indad, og virkelig tænke med mig selv, okay, er jeg dømmende lige nu? Altså, er det fordi, jeg ikke kan lide ham egentlig bare? Er det bare det handler om? Ja. Og også kommer jeg til at være judgy på en eller anden måde. Jeg vil ikke virke som om, at jeg er jaloux, eller på andre måder, sådan, at det er det handler om. Havde hun været, de havde været på bar, var det kun én gang, hun havde været sammen med ham? Ja. Fordi så tror jeg måske også, at jeg vil lige
give det lidt tid, fordi nogle mennesker kan også godt have det lidt svært ved første møde, og så måske have paraderne lidt op, og det kan komme til at virke lidt kavt, og i det her tilfælde kommer det til at virke sådan lidt angribende, kan man kalde det. Og det, altså, jeg vil være bange for, i hvert fald, at man kan komme til at viste venskabet, hvis man siger noget, fordi det netop kan virke lidt angribende, og så tror jeg, som veninde, så vil man hurtigt gå mega meget i forsvarsmode og blive defensiv, og så kan det netop skabe den der kløft mellem dem. Især hvis nu, fordi selvfølgelig kan det også åbne op for nogle ting, hvis veninden, men især hvis veninden virkelig ikke har det sådan, og hvis veninden virkelig er glad for den her kæreste. Altså jeg kan da i hvert fald selv have det sådan, at hvis jeg for eksempel møder nogle af mine kærestes venner for første gang, så kan jeg da godt sætte en kæmpe facade på og bare være, altså ikke nederen, håber jeg ikke, men sådan, jeg kan godt tage mig selv i og få sådan lidt moralske tømmermænd efter og være sådan her, hold kæft, jeg snakkede meget, hold kæft, jeg snakkede højt. Kan jo også man er mega på. Kæft, jeg var egentlig sådan lidt, fordi man har jo forskellige dynamikker i forhold, men jeg kan også godt tage mig selv i, at den der lidt sjove, fjollede, lidt hårde dynamik godt kan blive hårdere fra min side af over for min kæreste i første møde med andre. Fordi der er nok igen sådan en facade, der lidt skal stilles op sådan. Men jeg synes også, det er vigtigt, hvis hun ligesom... Jeg synes ikke, hun skal ikke gøre noget lige nu, men hvis hun ligesom møder ham flere gange, og hun bliver virkelig føler, der er noget, så synes jeg... Men jeg tror, det er vigtigt, at man ikke tager den sådan, den der, jeg kan ikke lide din kæreste-agtig, men at det lidt mere bliver sådan igen spørgende ind og siger, jeg synes, det er mærkeligt, at han snakker til dig på den her måde. Jeg synes, det er mærkeligt, når han gør det her. Hvordan har du det med det, så det bliver lidt mere nysgerrigt og knap så meget, jeg bryder mig ikke om det her og det her ved ham, fordi så er det netop der, hvor det hurtigt kan blive meget sådan, wow, jeg går i forsvarsmode, fordi jeg elsker den her mand, og jeg kan ikke lige umiddelbart se det. Nej, eller måske tage det endnu længere tilbage og bare sådan, fordi det bliver også meget hentydende på en eller anden måde, så måske også gøre det mere sådan, hvordan er I egentlig, når I bare er jer? Sådan, vær nysgerrig på det, for jeg tænker, at meget af det handler om, hvordan er den her kæreste over for veninden, når det bare er dem? Ja. For jeg har det i hvert fald også sådan, kvæg, hvad jeg sagde før, virkelig let tvivlen komme til gode. Nemlig, og så... Altså, og give det nogle flere gange, som du også siger. Præcis. Nemlig. Ja, det fordi tror jeg også er en god idé. Man kan simpelthen ikke, og man må heller ikke føle at dømme nogen ud for. Skal man være gode venner med sine venner og veninders kærester? Nej, man skal ikke. Det kommer jo an på, det kommer jo også an på, hvad man gerne vil. Så jeg tænker, der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert, når det hedder det her, så længe man har har afstemt, hvad er det, jeg gerne vil. Ja. Der er det jo ligesom man gør med sine veninder, at der føler jeg i hvert fald, at der er en tendens til, at så har man en veninde, man går i byen med, så har man en veninde, man går i biffen med, så har man en veninde, man ligger hjemme på sofaen med. Der er det også, jo ældre man bliver, der føler jeg også, det sker sådan lidt med vennekærestepar. Der er også, så er der nogle veninder, hvor der holder man fast i, at der er det bare veninden, jeg hænger ud med. Og så er der naturligt nogle veninder, hvis kæreste så bliver en del af det, og så bliver det lidt mere en par-ting. Og der føler jeg også bare, at man skal give lov til på en eller anden måde, at det er okay. Men hvis det er noget, de har snakket om i deres venindes venskab, at de gerne vil have, at de også har en relation til kæresterne, på sigt også måske, så er det jo noget, jeg synes, man skal tage en snak om, og være sådan, jeg kan se, at du er mega glad for ham. Der er nogle ting, jeg har undret mig over, jeg vil vildt gerne lære ham bedre at kende, for jeg vil vildt gerne have en relation til jer begge to, især når det er noget, der gør dig glad. Ja. Så være sådan, hvordan får jeg en bedre relation til ham? Fordi når han siger sådan her, så kommer jeg måske til at misforstå det, eller tolke det på den her måde. Er det helt forkert, eller hvordan er det lige, jeg skal tolke det? Og så, give det noget tid. Lær ham bedre at kende. Og hvis det fortsætter, så synes jeg, som vi snakker om, tag en snak, hvis det er noget, man drømmer om. At have det. Ja, for jeg synes også, der er noget meget validt i, og det melder historien ikke rigtig noget om, men nu taler jeg bare ud fra min egen situation, men det her med, hvis man så har den her veninde, og man måske føler, at hun så bliver ved med sådan at tage den her kæreste med, og man ikke lige føler, at man har den bedste kemi, så det er også fair over for sine veninder at sige, jeg har faktisk brug for, at vi bare også nogle gange ses os to. Fordi der er mange, der er glade for deres kærester, og gerne vil have dem med overalt og vise dem frem. Men det er måske ikke altid, vi på den anden side har det på samme måde, og det er ikke nødvendigvis noget, der har noget med...
Men det er bare fordi, der ikke er god kemi. Og det er sådan noget, der er vildt svært og kan føles grænseoverskridende at snakke om, fordi der er så meget, der er på spil. Yeah. Men det skal man bare øve sig i, og så være sådan, hey, det er fordi, jeg gerne vil blive ved med at være vildt gode venner med dig. Jeg har brug for bare lige at være sammen med dig. Det er ikke fordi, at jeg ikke kan lide din kæreste, men det er det lidt. Men det behøver man måske ikke lige at sige. Men jeg har bare lige brug for at have en girl talk. Være sammen med dig. Ja, lige præcis. Jeg tror også bare, det er vigtigt i den der, hvis nu man vil åbne nogle snakker omkring det, og hvad kan man sige, tage udgangspunkt i en bekymring måske. Lad være med at gøre det til et angreb. Altså hold alt angreb ude af det. Det er meget spil på din egen halvdel. Ja, spil på din egen halvdel, og meget sådan, når jeg oplever det her, så kan jeg godt blive lidt bekymret på din vej, men altså fortæl mig lige om det bare vildt irriterende at få den der kommentar. Men fortæl mig, altså så lidt sådan, så må du skulle fortælle mig, at jeg er fjollet. Men jeg så og hørte det her, og jeg håber... Det føles, altså jeg tror bare, det kan nemt komme til at føles som om, at man er bedrevidende. Ja. Så jeg tror virkelig, man skal være stensikker på, at der er noget usundt her. Ja, og fordi det ikke bare er, jeg kan ikke lide ham. Præcis, fordi hvis veninden er glad for ham, og du er sikker på, at der ikke er... Altså, du skal være 100% sikker på, at der er noget usundt. Ellers så skal man ikke gribe ind, så skal man bare være sådan... Min veninde er lykkelig, og det er det, der gør mig glad. Ja. Og jeg tror også bare, det var det der med, at hvis hun kommer dertil, hvor hun virkelig bare ikke kan gå væk fra det her behov om at tage en snak, så tror jeg bare, at det er vigtigt, at når hun så kommer dertil, efter hun har ladet ham komme tvivlen til gode, og så videre, så videre, så videre, at tage det ud fra et bekymringsgrundlag, og ikke et angreb. Og ellers så holde den til at være sådan, jeg er mega glad på min venindes vegne, og så selvfølgelig kunne sige, jeg har måske også nogle gange behov for, at hvis det der er problemet, at jeg bare lige ses med min veninde uden din kæreste. Og så skal hun være glad for, at det ikke er ham, der er kæreste. Hun skal bare være glad for, at det ikke er hende, der er kæreste. Jeg skulle lige til at sige, at jeg tror, måske konklusionen er lidt, suck it up og være glad for, at du ikke har samme smag i mænd som din veninde. Giv det en chance, men alligevel også være opmærksom, fordi selvfølgelig, hvis der er vitterligt faresignaler. Ja, lige præcis. Men det lyder umiddelbart måske mest som om, at hun bare ikke kan lide ham, og der bare er dårlig kemi mellem dem. Og ellers så jeg giver det lige de der par gange, og så være sådan, analysere, om der virkelig er noget her, der er usundt. Og hvis der er det, så tage snakken. Men samtidig også passe på med ikke at analysere for meget, for så tror jeg også bare lige pludselig, man kan komme til at sætte sådan nogle briller på, hvor man er sådan her, nu kan jeg kun se alt det dårlige, fordi det er det, jeg skal. Ja, det er et dilemma. Den er så skrøbelig, og man kan så hurtigt ødelægge venskaber på det. Ja. Jeg tror bare, det er sådan et dilemma, rigtig mange kan sætte sig ind i. Ja. Både på den ene og den anden side. Ja, og om det er forhold eller ej. Jamen, så lad os konkludere på det. Man skal gøre lidt af hvert, kan jeg forstå på jer. Det er ikke konklusion. I'm so sorry. Ja, I konkluderer, men ikke rigtig konkluderet. Ja. Men af hvad jeg kunne forstå, så var det, du må gerne snakke med dit veninde om det, men tænk over, om det er dig, der måske er noget galt med. I virkeligheden, der er bare dig, der ikke kan lide ham. Start med at lige lære ham lidt bedre at kende, og så vurdere derefter. Ja, sådan vurdere, hvis behov på nuværende tidspunkt, hvis behov vil den snak være. Ja. Og så kan jeg også høre på jer, at det handler også rigtig meget om, at mennesker er forskellige. Ja. Og vi passer ikke alle sammen. Nej, og det skal vi nok bare være glade for. Ja. Og igen, det er fint nok. Så det er ikke din kæreste. Der var smash forelsket. Så havde det været et virkelig problem. Det havde været et større dilemma. Og med det kom vi igennem de første dilemmaer her i gruppen. Yep, you know.